Med en nøglefri lås får du en enklere og tryggere hverdag. Du kan nemt åbne døren med enten en kode, et fingeraftryk eller fra mobilen, og du kan enkelt give adgang til familie, venner eller håndværkeren, uden selv at være til stede. Har du børn, så slipper du for at tænke på, om de skulle miste nøglen, og døren låser automatisk efter dem, når de går ind eller ud. Easy to Access tilbyder flere typer nøglefri låse, blandt andet kodelåse og fingeraftrykslåse, nogle med mulighed for indvendig aflåsning. Alle kan du selv enkelt installere ved hjælp af den medfølgende vejledning. Som de eneste på markedet leveres vores låse med mekanisk lås i håndtaget, så du altid kan komme ind. Hvis du for eksempel skulle glemme at skifte batterier, så slipper du for at tilkalde en låsesmed. Vores låse er designet til det nordiske klima og udviklet og testet i Skandinavien. Låsene er enkle at bruge og kan monteres på næsten alle typer boliger og døre, også med trepunktslukning eller dråbecylinder. Easy to Access. En enklere, tryggere og nøglefri hverdag.